Programmet præsenteres af Viaplay. TV, sport og film online. Nordic Fight Night er tilbage med hårdt slående action. Ubesejret Erik Skorklund går efter endnu en knockout. Det samme gør ustoppelige Cecilie Brækhus. Og se om Miki Nielsen og Dennis Sæland også fortsætter deres sejrsstime. I aften kl. 21. Direkte på TV3 Plus og via Play.dk. De sidste finalister til DBU-pokalen skal findes. Efter 1-1 i første semifinale har både Esbjerg og Brøndby alle muligheder for at nå finalen. Returkampen i DBU-pokalens semifinale mellem Esbjerg og Brøndby. Det er på torsdag kl. 20. Direkte på TV3 Plus og via Play.dk. Velour og gul sammen, det er dobbelt fy. Du går altid efter et enkelt fy, men dobbelt fy dobbelt så godt. Se Danmark gennem Adams øjne. Velour. De 10 bud sæsonpremiere torsdag 25. april på TV3 Plus. Mandag er der topopgør på TV3 Sport. Mestrene FC Nordsjælland tager hjemme imod FC København. Se kampen med optakt fra kl. 18 direkte på TV3 Sport 1. Er der stadig forår i Silvan? Selvfølgelig er der det. Kom ind og tjek flere nye vilde forårstilbud fra The Silvans. For eksempel 1 kilo græsfrø, den rigtige, fra Turfline, 119,95. Eller spar 40% på Domestic skydedørsgarderober efter mål, levering 0 kroner. Eller 2 kilo Animix rosen eller rhododendrongødning, frit valg 59,95. Eller tag 2 stykker og spar 60% på alle 2,5 liter Domestic træbeskyttelse. The Silvans. Mød den forårsglade i din Silvan. I sommer. Lige nu har vi 1 million billige rejser til masser af destinationer. Så hvor vil du hen? Drømmer du om storby, strand, golf eller shopping? Køb nu og rejs resten af året. Book senest 16. april på SAS.dk. Så når jeg sagde, jeg kunne fik den. For helvede! Den kan stø! Au, ja. Få dig en lækker ny PC. For kun 119 om måneden får du en 15-tommer HP bærbar inklusiv mus. Ring 8x8, så kommer Peter. Kan jeg få lov at se de gule en gang til? Kill! For kun 2.999 får du 4 GTR-fælge monteret med kvalitetsdæk. T. Hansen, Danmarks største dækcenter. Leder du efter et hotelværelse, der passer præcis til dig og din personlige stil? Eller længes du bare efter en skøn seng at slappe af i? Find det perfekte hotel sammen med os. Hotels.com. Wake up happy. Og nu får du så lige chancen for at se de 2 helt nye Simpsons-episoder, vi viste for første gang i torsdags. Homer møder Flanders forældre. Programmet præsenteres af Viasat.